Godmorgen. Her er vi klar med nyhederne denne tirsdag morgen. Velkommen. Et stort flertal af danskere mener, at det skal være forbudt at omskære drengebørn. Det viser en måling, Megafon har lavet for Politikken og TV2. Det er faktisk 87% af de adspurgte, der gerne vil have indgrebet forbudt. Drengene skal i stedet have lov til selv at træffe beslutningen, når de bliver gamle nok til det. Holdningen møder kritik blandt jøder og muslimer. Blandt andet mener overrabbiner i det jødiske samfund, Yair Melchior, at et forbud vil fremmedgøre jøder i det danske samfund. Og så godmorgen og velkommen til dig, Dan Wulf-Meierwitsch, lektor ved Institut for Folkesundhed. Er du overrasket over, at så mange danskere har en så stærk holdning til noget, som man må formode ikke er en del af deres liv og deres hverdag? Ja, godmorgen. Nej, det er nok ikke, fordi altså, der er jo tale om en religiøs-kulturel praksis, som for de fleste danskere, der ikke tilhører de her minoriteter, nok ligger noget fjernt. For dig at se, hvor nuanceret er så debatten om omskæring herhjemme? Ja, jeg skal lige lægge ud med at sige, at jeg er ikke fortaler for drengeomskæring, men på den anden side, så mener jeg, at et forbud ikke er vejen frem. Og set i det lys, så vil jeg sige, at debatten ikke er særlig nuanceret. Den er i høj grad farvet af nogle meget stærke følelser og nogle meget stærke sådan, personlige holdninger. Og ja, så vil jeg nemlig også have spurgt dig, om det giver mening for dig med et forbud. Og prøv så at forklare, hvorfor du ikke nødvendigvis synes det. Ja, der er flere årsager til det. Men altså, de to væsentligste årsager, det er nok, at for det første, så mener jeg, at det vil være ekstremt vanskeligt at implementere og håndhæve et sådan forbud. Blandt andet på grund af, at der ikke kan ses forskel på en medicinsk drengeomskæring og en ikke-medicinsk drengeomskæring. Og dernæst så tyder meget på, at hvis der kommer et forbud, så er der desværre en stor andel af de her minoriteter, for hvem det her det er et vigtigt identitetsbærende mærke, der vil fortsætte med at lade deres drenge omskære. Og det vil resultere i en række uautoriserede, usikre omskæringer, som meget nemt kan medføre en høj risiko for komplikationer. Vi taler videre om lidt, hvor vi dykker ned i også nogle af de myter, der jo er om emnet, men foreløbig tak. Og her fokuserer vi igen på vores tophistorie i dag, altså den om, at 87% af danskerne mener, at det skal være forbudt at omskære drengebørn. De skal i stedet have lov til selv at foretage valget, når de bliver myndige. Og så tilbage til dig, Dan Wulf-Meierwitsch, med lektor ved Institut for Folkesundhed. Lad os tale lidt om sådan den mere videnskabelige del af omskæring, og også måske få aflivet eller bekræftet nogle af myterne, der jo også er. For der er argumenter for og imod. Lad os prøve at tage dem sådan lidt et for et. Er der en lægefaglig begrundelse for at omskære spædbørn, drengebørn? Jamen, der er en del af de drengeomskæringer, der finder sted, der bliver foretaget på medicinsk indikation på grund af barnet eller den unge mand har et problem med sin tissemand. Men det er jo ikke det, der er tale om her. Når der bliver talt om et forbud, så vil det være et forbud rettet mod såkaldte altså ikke medicinsk begrundede drengeomskæringer. Nej, og er der nogen som helst medicinsk begrundet begrundelse i den jødiske tro for at gøre det her? Ja, det skal jeg ikke kunne sige. Jeg skal ikke kunne udtale mig på forskellige religioners vegne og i forhold til deres opfattelse af det, men generelt er der ikke. Der er godt nok altså nogle studier, der tyder på, at omskæring reducerer risikoen for HIV blandt mænd, og derfor har WHO i gang sat nogle store omskæringsprogrammer i Afrika syd for Sahara. Men det har ikke nogen relevans, mener jeg, for en dansk kontekst. Okay. Og der er også studier, der viser, at drengeomskæring nedsætter risikoen for HPV, som er en forløber for livmoderhalskræft. Men det er nok også tvivlsomt, om det har nogen relevans for en dansk kontekst. Kan omskæring føre til komplikationer? Jamen, som et hver andet kirurgisk indgreb, så kan der både være akutte og langsigtede komplikationer. Og den risikoen for komplikationer, fordi det er et relativt lille indgreb, er relativt lav. Der er jo også en myte, eller jeg ved ikke om det er en myte, men mange der argumenterer, at omskæring nedsætter mænds seksuelle følsomhed. Er det rigtigt? Altså, der er netop udkommet en systematisk litteraturgennemgang af samtlige 38 studier på området. Det er netop blevet publiceret den 30. juni her i Danish Medical Journal. Det er en engelsk udgave, kan man sige, af ugeskrift for læger.
Og der er konklusionen, at der ikke er nogen sammenhæng mellem omskæring og en række forskellige seksuelle funktioner, herunder følsomhed. Det er en meget almindelig fortælling, at omskæring nedsætter følsomheden hos mænd, men det er altså ikke reflekteret i den litteratur, hvor man kigger på, hvordan mænd oplever sex. Så mener du, at man udelukkende fra et, når det ikke er lægefagligt, men så ud fra et kulturelt og traditionsbundet perspektiv, godt kan forsvare og gøre noget, som jo alt andet lige ikke kan gøres om, og man gør det ved et menneske, inden det menneske kan tale for sig selv? Der er jo en række tiltag, en række ting, som man foretager sig i sundhedsvæsenet, som faktisk foretages uden medicinsk indikation, men som gøres på grund af nogle kulturspecifikke begrundelser. Det kan være alt fra små kosmetiske operationer hos børn. Forskellen er jo, at der er det jo som regel ved folk, der godt kan selv sige, ja, det vil jeg gerne, eller nej, det vil jeg ikke. Nej, der bliver rent faktisk foretaget operationer på børn, for eksempel øreretning, på grund af, at man mener i vores kultur, at det ser pænere ud med ørerne lagt ind til siden. Ikke? Men så der er forskellige af de her indgreb her. Vi fravælger jo også uden problemer om, hvorvidt vi vil vaccinere vores børn. Det er vi heller ikke tvunget til at gøre. Så vi foretager en række valg på vores børns vegne, uanset om man bryder sig om det eller ej. Men det er helt korrekt. Der er tale om her, om et medicinsk indgreb på et sundt organ, på et sundt drengebarn. Et forsøg på at gøre debatten mere nuanceret. Dan Wulff-Majowicz, tak skal du have, fordi du var med os, og godmorgen til dig.